Her for tiden kører vi med en tredjedel græs i vores foderplan, og det tror vi, det ved vi, at det er sundt. Det giver en sundhedstegn her i besætningen, at han har græs med ind i vores blanding. Ja, de sidste 4-5 år, der har vi avlet over 10.000 foden her i den der blanding 45, og med en fordøjelighed fra 1,03 og op til 1,20 igennem alle slet, igennem alle 5 slet. Og vores proteinprocent, det har jo, vi har lagt op under 17-18% protein de sidste år. Jamen, jeg opfatter DLF som troværdig firma og en god samarbejdspartner, som leverer den vare, som jeg skal bruge. Frø, det har vi har renlighed, og vi har haft noget problem med når vi skal så de her frø.